Vi befinder os i Sønder Felding-hallen, skorstrejde lejende hus. Det Sønder Felding, de har fået, det er, at de har fået det hele samlet et sted. Både badminton, håndbold, fodbold, gymnastik. Jamen, hovedparten af brugerne er jo Sønder Felding Gymnastik og Idrætsforening. Og så har vi jo så vores efterskole, og så har vi skolen, og vi har børnehaven, vi har daginstitutionen, og så har vi jo fristedet ham, som kommer i de der ledige stunder om eftermiddagen og nogle enkelte timer om formiddagen. Og som noget nyt, så i hvert fald, at vores dagplejere, at de kan komme hjem en time hver 14. dag, og børnene kan udfolde sig både her i multisalen og så på vores legeområde herude i caféområdet. Jamen, jeg vil først fremhæve, at vi har fået et multisal, hvor vi har fået den her springgrav. Og i og med, at vi har fået den springgrav, giver det utrolig meget liv her i hallen. Og vi har så også fået vores forsamlingshus kørt herop i det lejende hus, og hvor vi har kultursalen, hvor kulturforeningen bruger det salen derinde til fester og caféaftener. Og som noget nyt er jo så de squashbaner. Og lige indtil folk finder ud af, hvad det går ud på, så synes folk, det er vældig sjovt at spille squash også. Så det synes jeg, det er meget positivt, at sådan et lille samfund som Sønder Felding kan få sådan nogle fine faciliteter, både med springgrav og squashbaner og sådan en kæmpe kultursal. Det, der er det gode ved, det er, at vi faktisk får lavet en løbebane i selve hallen, som hvor folk de kan løbe rundt, hvor de kan gå armgang i ribberne. Og så har vi fået en aktivitetsbane, hvor man virkelig får sig udfoldet, og også konditionsmæssigt, for det er faktisk halv streng at løbe op og ned af den motorikbane.